I dag er det den 6. december, og vi skal læse 6. kapitel i jul hele året. Åh ja, åh ja, der er længe til jul, især i februar måned. Når regn og tøsne pisker mod ruden, kunne man lige så godt blive under dynen og sove et par måneder. Men den tid, som man sover bort, kommer ikke tilbage. Man ligger og bliver ældre, uden man mærker det, og det er ikke noget liv for et menneske. Derimod kan det være frygtelig nytteligt for en nisse, som drømmer om vigtige ting, og det gjorde Vasse. Hver nat drømte han noget vigtigt, og hver morgen glemte han det. Men alligevel var der noget, han huskede, og ganske langsomt begyndte han at huske mere og mere. Og mens han drømte, gik Visse ud i verden og så mange af de ting, som Vasse ikke vidste noget om. Og tilsammen blev de meget kloge. Ja, det er jo netop, hvad der står i den gamle bornholmske sang, som skal synges med en rådsild i hånden. Ja, hvad ved Visse om Vasse? Og jeg havde nær sagt vice versa. For hvordan kan Vasse forvise sig om, hvordan Visse hanterer sig? Og hvordan kan Vasse mon vise, hvordan det egentlig kan passe? At det, som Visse ved lige er sket, er noget, som Vasse selv lige har set. Nu kommer omkvædet, og hvis man er ægte bornholmer, springer man op på sit fine gamle egetræsbord og danser russerdans, mens man svinger silden i store cirkler over hovedet. Det ligger formodentlig i luften, i smagen og synet og duften, og kan ikke forstås med fornuften alene. Det kommer formentlig heller aldrig fuldstændig og helt på det rene. Nå. På sommerhotellet i byen er der altså en kok, som havde for mange kræfter, og alt for mange idéer og alt for meget tid. Hos ham fik Visse arbejde, for kokken ville ikke selv vaske op og servere. Til gengæld lavede han mad til 100 gæster hver eneste dag, og det undrede Visse sig over, for når man kiggede ind i spisesalen, sad der kun én mand, og det var hotellets tjener. Visse bar maden ind til ham, og han var ikke særlig sulten. Men jeg kan desværre ikke mere. Men hvad skal jeg så stille op med resten, spurgte Visse. Du må smide det ud, sagde tjeneren og begyndte at græde. Jamen, det er jo dejlig mad, sagde Visse. Jo vel er det mad, men hvad skal jeg gøre, græd tjeneren. Jeg kan jo ikke spise mere end 10 middage om dagen, og hotellet har ingen badegæster om vinteren. Men hvorfor laver kokken så meget mad, spurgte Visse. Han kan ikke lade være. Han bliver syg, hvis han ikke arbejder. Jeg har kendt ham i mange år, og jeg vil gerne hjælpe, men man kan ikke spise hele tiden. Det lød underligt, mente Visse, for han gik tilbage til køkkenet, hvor kokken var i fuld gang. Stop, sagde han. Hvis du laver mere mad, skal den jo bare smides ud. Ja, smid bare ud. Jeg er ligeglad. Det er mit hotel, sagde kokken. Og nu skal vi have kalkun med chokoladesauce. Hvem skal spise det, spurgte Visse. Det blander jeg mig ikke i. Men må jeg forære det væk? Gør, hvad du vil, og lad være med at forstyrre mig, sagde kokken og begyndte at synge en sang, som han helt sikkert selv havde lavet, for den handlede om, hvor hårdt det var at lave mad til så mange gæster. Knap har jeg vasket salaten, stegt stegen og jokket rundt i spinaten, før gæsterne vil have fisk. Knap har jeg frikket en delle og saltet og pebret sovsen, før alle beder om et ben til vovsen. Jeg holder det ikke ud. Det er frikkesund del med frægt. Det er rejepille mig ikke skægt. Det er østers skalle mig dumt i nakken. Man skulle tro, jeg havde bukserne uden på frakken. De to sidste linjer forstod han ingenting af selv, men de blev sunget for fuld kraft. Imens bragte Visse maden ud. Fiskefamilien fik en oksesteg og gratin og 4 slags suppe og 8 forskellige desserter. Og nede ved havnen fik den fattige familie andesteg med valdorfsalat og kogt torsk og biksemad og spejlæg og meget mere, som de kunne spise. Og så kom Visse i tanke om den lille blege pige, som altid var så sulten. Kom, sagde han til hende. Nu leger vi, at det er jul hele året. Jamen, jeg har lovet at støvsuge, sagde hun, og jeg skal være færdig, inden købmanden og hans kone kommer hjem. Det ordner jeg, sagde Visse. Kom nu med. Jeg skal nok gøre rent, mens du spiser. Da pigen tænkte på, hvor nydeligt han havde ordnet vasketøjet, mente hun ikke, at det kunne ske noget ved at følge med. Men det bliver altså kun 10 minutter, sagde hun. Ja, ja, sagde Visse. Hvis du kan spise så hurtigt, er det i orden. Og så blev pigen sat ved et bord i restauranten, og den grædende tjener hjalp med at servere, for han var glad for at have noget selskab. Sid ned, lille ven, så skal vi finde noget godt til dig, sagde han. Hun er altså sulten, sagde Visse. Ja, ja, spis så meget du orker. Vi har nok af det, sagde tjeneren. Men da der var gået en time, og han så, hvor meget hun puttede i hovedet, blev han alligevel forskrækket. Sådan kan man ikke spise, sagde han. Det er jo hyggeligt.
Ja, der var gået 3 timer, lød der også et brøl fra kokken, fordi han ikke kunne følge med, og han råbte, nu er det slut! Men den lille blege pige blev ikke mæt. Hun blev heller ikke tykkere, og hun fik ikke røde kinder. Hun sagde bare, bøvs. Imens løb Visse tilbage til købmandsgården og gav sig til at gøre rent. Dengang ville han ikke lave ulykker, men han havde heller aldrig prøvet at støvsuge, så han begyndte nærmest at støvblæse, for det var en gammeldags støvsuger, som kunne begge dele. Når han satte slangen i den forkerte ende, blæste den luft i stedet for at suge, og straks begyndte alting at flyve rundt lokalet. Aviser og breve og små bitte ting røg på gulvet, og det så farligt ud. Heldigvis kom kokkepigen hjem før købmandsfamilien, og hun skyndte sig at bringe orden i huset. Hvordan er du kommet ind i huset, spurgte hun. Jeg har lovet pigen at hjælpe, sagde Visse. Jeg passer hendes arbejde, mens hun spiser middag på hotellet. Jeg tror, du er en flink fyr, sagde kokkepigen og lukkede ham ud i gården. Men du er vist ikke særlig klog. Hun klappede ham på kinden, og det gjorde ham helt forvirret. Ja, egentlig blev han forelsket. Han ville gerne forklare, hvad der var sket, men der havde hun allerede lukket døren. Mens alt det her skete, stod Basse hjemme i hulen og kiggede på de skilte, som lå i æsken. På et af dem stod der, hastværk er lastværk. På det andet stod der, stå tidligt op og vær flittig. På et tredje stod der, mus fjerde ej som hest uden røv revne. Og på fjerde stod der, lidt har også ret. Men hvad det betød, kunne han ikke huske. Han satte sig ned for at tænke, og han frøs. Så kom han i tanker om den varme plet på gulvet. Gulvet var ellers koldt, men på et sted var der lige så varmt som et varmeapparat, og når han satte sig der, plejede han at blive mere søvnig. Men i dag mærkede han, at han fik det meget bedre. Han blev gladere og mere vågen, og han kunne huske ting, som han fuldstændig havde glemt. Han huskede for eksempel dengang han og Visse var små drenge, som... Hvad var det nu, de lavede? Og han huskede en konge, som var så god... Hvad var det nu, han hed? Men da han rejste sig op, kunne han ikke huske noget som helst. Så satte han sig igen, og straks begyndte han at huske. Det måtte være noget med gulvet. Det måtte han undersøge. Gulvet i hulen var i jord, så man kunne hurtigt grave et hul. Men jo mere han gravede, desto varmere blev det, og pludselig blev det så varmt, at han brændte sig. I det samme var det også, som om han huskede alt. Hver eneste ting, han havde drømt, stod lyslevende for ham, og alt, hvad han havde oplevet i sin ungdom, kunne han pludselig huske. Det var så skønt at opleve, og han begyndte at græde, men han grinede samtidig, for han var jo glad. Og da han havde tænkt sig om, skyndte han sig at dække hullet til igen. Han var så glad, at han satte sig uden for hulen og ventede på Visse, og han nød den friske luft og glædede sig over stjernerne, som var ved at komme frem på himlen. Visse var også på vej hjem, men først måtte han jo vaske op på hotellet, og da det var overstået, kom han forbi det hus, hvor kokken boede, og gennem vinduet kunne han se, at den stakkels mand stadig var i gang med at arbejde. Nu lavede han ikke mad, men han tæskede løs på en boksebold, mens han råbte, jeg er for stærk til denne verden. Giv mig noget at slås med. Hvis jeg kan være til nogen hjælp, tænkte Visse, så vil jeg da gerne finde på noget. Så tryllede han en boksebold, at den gik amok. Han svingede frem og tilbage, rundt op og ned, og pludselig ramte den kokken og sendte ham i gulvet med et brag. Visse skyndte sig videre. Da han kom forbi købmanden, var der lys i butikken. Ikke stærkt lys, men nok til, at man kunne se, at nogen gik derinde og arbejdede. Det var købmanden selv, som var i gang med at tjene penge. Det gjorde han på den mærkelige måde, at han tog en skefuld sukker ud af hver kilo pose og hældte den over en ny pose. Og når han havde taget en skefuld fra 24 poser, havde han en ekstra pose sukker. Og mens han sad og gjorde det, tænkte han på, at det samme kunne gøres med alle melposerne og saltposerne og kaffeposerne og havregrynsposerne. Ja, hvorfor ikke åbne syltetøjsglassen og tage en skefuld af hver? Han var kort sagt i gang med at snyde sine kunder. Men det kunne Visse ikke se. Han tænkte, købmanden var nu en flink mand juleaften, og man må sige, at han var en flittig mand. Glædelig jul.